Lige nu er de mange beskyttelsesrum, vi har i Aarhus, ikke klar til brug. Vi fik en forklaring af beredskabsinspektør Torbjørn Jørgensen fra Østjyllands Brandvæsen. Altså de rum, vi har, der er forberedt som beskyttelsesrum i Aarhus-området, der ligger vi på omkring mellem 270 og 80.000. Lad os nu sige, at der sker noget akut i morgen. Ja, så er de ikke klargjort. Man trykker på den røde knap, ja. Så er de ikke klar. Nej. Hvor lang tid vil der gå, før de er klar? Det kommer an på, hvor mange ressourcer at forsvarsministeren og det pågældende byråd sætter af til det. Langt de fleste rum findes jo rundt omkring her i boligblokkene og i parkeringskældre. Og boligblokkene, der er det jo faktisk udlejer, der er ansvarlig for klargøringen af rummene. Og de rum, som folk ikke opfatter som et sikringsrum, som det hedder, når det er der. Det er fordi, at de har fået lov at have deres pulterkammer der, og deres cykler. Så når de går ned i deres, herovre i Vestervang, hvis de går ned i deres pulterrum og kigger, så vil nogle af dem opdage, at der faktisk sidder et skilt, hvor der står sikringsrum. Og det er fordi, at pulterrummet er forberedt og er stærkere, end et kælderrum skal være. Så man kan sige, den tid, det tager at klargøre dem, afhænger også af, hvor hurtigt folk kan få deres pulterrum. Så det er forsvarsministeren, hver en tilføjelse til lov om beskyttelsesrum, som er den udfarende kraft omkring klargøring af beskyttelsesrum. Men man er jo nødt til at acceptere, at der ikke er nogen klargjorte beskyttelsesrum, fordi at det har vi ikke ønsket, at der skulle være i 34 år. Og før de 34 år startede, eller 32-33 år, der ville man heller ikke have dem stående klargjort, fordi det er faktisk rigtig dyrt at have dem stående klargjort. Men man vil have dem, så man hurtigt kunne klargøre dem. Og den der hurtige klargørelse, den forsvandt altså, da man opdagede, at Berlinmuren var væltet. Så nu står vi her og skal beslutte, i stedet for, skal vi have en mulighed for en hurtigere klargørelse? Eller satser vi på, at det holder sig derovre i det østlige Ukraine?